Hej YouTube, mig og en der hedder Jonas ved siden af mig, som hjælper mig med at lave nogle ting. Vi vil lige hurtigt lave en hurtig reklamering for den her server, der hedder Mindschool. Så vores YouTube kanal, ja det er så adminsene YouTube kanal, hvad ved jeg om det, for jeg er ikke admin. Admins, og så hvordan admins ser ud og hvordan de er, og hvad de hedder. Andreas Bille, admin, Sipda, admin, og Pingo Pom, admin, og Niklas, admin, og Iron og Mikkel 12 i ejer af serveren. Så går vi hurtigt videre, for vi skal skynde os. Så skynder vi os at gå ud til det her Redstone minigame. Her der er der en hel masse ting I kan lave, og så kan I vinde ting. Ja, vi må ikke fortælle jer koden, for det kan medføre ban. I må heller fortælle den til andre, for det kan også medføre ban for jer. Nu går vi ud til survival, og ja, det er bare survival, og I må altså selv læse skiltene, for vi har lidt travlt. Så I må selv lidt læse tæt på. Og så lige når jeg kommer herned, så kan I slå. Men jeg vil råde jer til at lade være med at slå på hinanden, lige når vi kommer ned, for det kaldes spawnkæde. Og det kan jeg også medføre band. Nu var der lige en, der gjorde det, og det er faktisk dumt, når der er admins inden, også når der ikke er admins indenfor. Ja. Nu går vi videre til den nye by. Okay, det er et sted, hvor I kan købe huse, hvis I er træt af at blive griefet. Så kan I købe nogle huse. Og ja, der er små grunde, store grunde og mellemgrunde. Selvfølgelig er der forskel på, hvor meget de koster af penge. Ja, og så skal det også lige siges, den eneste kommando på, det er spawn. Men jeg ved ikke, når I kommer ind på serveren, så kan det godt være, at de har gjort sådan, der kommer flere kommandos. Så det må I finde ud af. Okay, nu går vi hurtigt videre til nether. Og nether er faktisk bare nether, og her kan I selv lidt prøve at frem til, hvad der er her og sådan noget. Og ja, nether er nether, så der er ikke meget. Nether. Så der er ikke. Det var lige Jonas ved siden af mig, der lige råbte et eller andet. Okay, ja, det var bare nether jo nether. Ja. Så er der shoppen. Det er også et lille spil, som I kan klare. Det vil vi heller ikke sige, hvad I kan få ud af det. Her der kan I få meloner. Der er mange der er afhængige af det. Og så kan I sælge meloner. Det er bare den langsomme måde at få penge til en grund til. Den anden måde, den er også noget sværere. Men ja, den er fin nok. Så kan I mine jer til diamond og iron og alt muligt. Ja. Så kan I prøve selv at finde ud af, hvad I kan sælge og hvad I kan købe og sådan noget. Ja. Nu går vi til shoppen, hvor I selv kan lave en shop. Ja, der kan I købe jeres egen shop. Det koster penge. Og så kan I sælge ting. Og så ja. Men hvis jeres ting bliver, der er et specielt antal dage I må få jeres shop, I må have jeres shop i. Så hvis jeres ting er stadig derinde, når shoppen den skal ned, så mister I også alle jeres ting. Så det gælder om at være lidt på forkant. Så hvad? Okay, der er også noget der hedder fredagskonkurrence. Det er hver fredag, så er der en, der hver fredag er der en, der hver fredag er der noget fredagskonkurrence. Der kommer der en admin, og ja, stiller jeg nogle spørgsmål, hvor I kan vinde ting. Men hvad I også godt kan, I kan også lave en shop ud for jeres egen hus, men det bliver lidt mindre kendt, fordi at ja, det bliver lidt mindre kendt, fordi at der er der ikke noget. Så det var lige en hurtig ting for denne server. Reklamering. Og vi håber I vil join. Og IP'en står i beskrivelsen, og vi vil sige hej YouTube. Se.